Hej og velkommen til cykelgear.dk. Jeg hedder Morten, og i dag der vil jeg lige kigge på en meget populær vare. Det er en super lækker cykelcomputer, hvor du får godt meget for pengene. Det er virkelig lækkert. Så Sigma Pure GPS, det er altså en rigtig, rigtig fed computer. Jeg vil lave en unboxing heraf, så kig endelig med. Pure GPS, altså en Sigma 20 Pure GPS, det er en af de billigste cykelcomputere med GPS, som du kan få, og den er til med fra Sigma, og den kan en hel masse ting og en masse dejlige funktioner. 20, det står simpelthen for antallet af funktioner, og så hedder den ellers Pure GPS. Men vi vil lave en lille unboxing her, så du kan se, hvad du får med i pakken. Yes, den kommer først og fremmest i sådan en lille præsentationsting her. Så hvis jeg lige åbner op her, sådan der, så har vi så GPS'en, og den er simpelthen klikket i, så den skal, ligesom når man skal have den ud af sin holder, skal man lige have den drejet ud af her. Og den er egentlig ikke forfærdelig stor, det er en lille snild sag, som kan ufattelig meget i forhold til dens lille kompakte størrelse. Den kan ses her, at den kommer med et laderstik her med micro-USB. Det lukkes til med sådan en lille gummidæksel, kan man næsten kalde det. Og så har du ellers monteringsmuligheden her. Tre knapper i bunden, og det er klik-knapper, så du kan mærke, hvornår du trykker på dem, og det er jo sådan set rart. I pakken, der får du så en ekstra pakke her, hvor du får et USB-mikrokabel, som du kan sætte til computeren, eller du kan sætte den til en adapter, så den kan gå i stik i et væg. Og så har du ellers de her to holdere her, og der er simpelthen to mounts, og det er smart, hvis nu man skulle sætte den på to cykler. Og med, der kommer også fire strips, som du så sætter mountsene fast med. Det er meget normale strips, så hvis du skulle have dem med på en anden cykel, så ville du kunne klippe dem her især selv. Skaffe nogle nye strips til at sætte den nye fast. Så, men det sættes altså fast med strips, og det fungerer også rigtig, rigtig godt. Det kommer med her. Så udover det, så har de noget gratis software, noget Sigma Link app, som man kan hente og lettere kan connect med cykelcomputeren, og så ellers så har du en rigtig dejlig og visuel manual her, hvor at der er mange gode billeder, og som forklarer rigtig godt, hvordan at man installerer og bruger sin nye Sigma Pure GPS 20 cykelcomputer. Så det er bare med at komme i gang. Det er hvad du får her. Så kan jeg lige fortælle, at den kan også linke til noget Strava og noget Facebook, så den har rigtig gode muligheder. Og det er bare rigtig dejligt at have en GPS-cykelcomputer, fordi at den måler en masse fede data, som er rigtig sjovt at sidde og kigge på bagefter, og som giver lidt mere dybde til ens træning, og når man gerne vil gå lidt mere dybt med, hvor man har været henne, og hvor langt man har cyklet måske, så er det her altså en lidt sjovere måde at gøre det på. Så super billig og god løsning, og det var simpelthen lige en unboxing af en Sigma Pure GPS 20. Har du spørgsmål, så husk at skrive. Det må du meget gerne. Der er helt sikkert også andre, der har samme spørgsmål. Så skriv det i kommentaren her til, så vil vi vende tilbage så hurtigt som muligt. Kan I have det godt. Hej.